Velkommen til denne podcast, som kommer til at omhandle Venstres landsmøde 1963. I dag har vi talt noget om, hvordan de forskellige politiske partiers socialpolitiske ståsted ændrede sig i løbet af fra slutningen af 50'erne op i løbet af 1960'erne. I den forbindelse kom vi ind på, at der i Venstres landsmøde 1963 var forskellige socialpolitiske alternativer, der stod til debat i forbindelse med, at Venstre skulle vedtage et nyt principprogram. Op til landsmødet var der en række debatter i forskellige udvalg. Der var det socialpolitiske udvalg, som sad med de forskellige, der var 12 mand i udvalget, og det stod sådan, at man ikke kunne blive enige i de her udvalg. Derfor blev der frembragt i første omgang to forskellige alternativer, og det er dem, som hedder alternativ A og B. Dernæst så kom der et alternativ C fra den fraktion inden for Venstre, der kaldes Liberal Debat. Det var et tidsskrift, som den her gruppe var tilknyttet, som stod bag Liberal Debat, som stod bag alternativ C, og som var formet omkring Thorkild Christensens fløj inden for Venstre. Alternativ A og B blev fremført af to forskellige politikere. Den ene er Søren Andersen, som stod for alternativ A, og den anden var Ernst Andersen, som stod for alternativ B. Og dagen før, at Venstres landsmøde gik af stablen i slutningen af september 1963, mødtes Ernst Andersen, altså forslagsstilleren for alternativ B, og Venstres ledelse på Grand Hotel i Odense. Og der udspillede sig et vældigt drama, hvor at Axel Christensen, der var næstformand for Venstre, prøvede at presse Ernst Andersen til at trække alternativ B tilbage, således at pressen ikke kunne få nys om, at der var intern splid i Venstre angående det socialpolitiske spørgsmål. Og det gik så hverken værre eller bedre, end at begge forslag gik videre. Ernst Andersen nægtede at trække sit forslag tilbage, og han ville i stedet lade medlemmerne bestemme, hvilket forslag der skulle vedtages på selve landsmødet. Og det bringer mig så over til næste element, som omhandler det ideologiske aspekt i de her alternativer. Hvad er det for nogle ideologiske standpunkter, de forskellige alternativer ligger op til? Er det en traditionel liberal politik, socialliberal? Find eksempler og underbygge det i de forskellige alternativer, I har til jeres rådighed. Og vi har jo tidligere snakket om, hvordan Venstres socialpolitik var forud for den her tid, og så kan I så prøve at vurdere, om der er ændringer og i forhold til den ideologiske vinkel, som de ligger på det socialpolitiske område. Der kan I godt trække tiden tilbage til 1945 frem og se på, om der er nogle holdningsmæssige ændringer her. Og det gælder både for alternativ A, B og C. Så find nogle eksempler på, hvilket ideologisk standpunkt de forskellige alternativer indtager. Desuden kan I vurdere, hvilket forhold de her forskellige alternativer har til de andre politiske partiers socialpolitiske ståsted på det her tidspunkt. Er der nogle standpunkter, som stemmer mere overens med nogle partier for eksempel, og er der nogen, som ikke gør? Hvordan stiller forslag A, B og C sig til Socialdemokratiets socialpolitik, det radikale Venstre og konservative Folkeparti som nogle af de mest markante pejlemærker i den her debat, ikke? Det er ligesom de store aktører i Folketinget på det her tidspunkt, og som man ligesom skal indtage en strategisk holdning til. I forhold til det strategiske element, som I kan huske, jeg har snakket om tidligere, så kan et parti jo ændre socialpolitisk holdning af strategiske årsager. Og der kan I gå ind og vurdere, hvilke strategiske fordele, der dels nævnes, og dels som I kan se i de enkelte forslag A, B og C. I kan godt huske, at man forskellige steder inden for Venstre prøvede at bejle til forskellige partier på forskellige tidspunkter. Ikke? Der var især hensynet til det konservative Folkeparti som en alliancepartner, og potentielt også ønskede man også at bejle nogle gange til det radikale Venstre. Og der kan I så nævne forskellige strategiske fordele ved de her enkelte forslag. Og der kan i sammenhæng med det kan I også gå ind og vurdere, hvorfor man inden for Venstre ønskede netop i 1963 at ændre sit socialpolitiske ståsted på det tidspunkt.
Altså, hvad er det i tiden, der gør, at man ser sig nødsaget til at sadle om, og det i hvert fald afstedkommer en voldsom diskussion inden for Venstre. Og det har helt klart også nogle strategiske ramifikationer, som I kan overveje. Hvordan legitimerer de forskellige forslag deres synspunkter, og find argumenter, der pointerer, hvorfor det ene forslag er bedre end det andet, hvis det fremgår af teksten. Det kan også være, at det ikke står eksplicit, men flere gange kan man se, at de enkelte forslag, de enkelte alternativer A, B og C, ligesom peger fingre af hinanden indirekte i de her forskellige standpunkter, det indtager. Og der nævnes også en række fordele ved A og B, og hvad er de? Til slut kan I vurdere, hvilket forslag, der efter jeres mening ender med at blive en del af Venstres program. I det materiale, I har til jeres rådighed, er det endelige program, som blev vedtaget i slutningen af september 1963, og der kan I vurdere, hvilket af de forskellige alternativer ender med at blive en del af Venstres program. God fornøjelse, og vi ses i morgen til en fremragende debat.